Roskilde Festival er en af de fedeste begivenheder på hele året. Faktisk skal for første gang nogensinde være med til at gøre den her begivenhed endnu federe. Derfor har vi brug for en flok frivillige, der har lyst til at hjælpe os med at gøre Faktas bod til den bod på Roskilde og alle andre ting. Hvorfor var jeg ikke en del af den bod? Vi tager ud i en Fakta-butik sammen med Mads og Maria, to af de frivillige, der allerede har sagt, at de skal være en del af holdet her 2013. Sammen med dem skal vi bygge en lille model af boden for at vise jer, hvordan hele setupet kommer til at være. Det handler om, at vi skal have det sjovt. Det handler om, at folk ude i køen skal have det sjovt. Det handler om, at vi prøver at gøre tingene på en ny måde. Det handler om, at vi laver de rammer, vi selv godt gider komme og arbejde i for Fakta på festival. Tænk dig at være på en arbejdsplads, hvor når du får en god idé, så er der med det samme 10 andre, der siger, helt sikkert, det der, det gør vi. Det er den bud, vi er i gang med at skabe. Der skal selvfølgelig sælges nogle varer, men det er jo, hvad man gør det til. Vi er gået i gang med at skabe nogle konkurrencer. Det kunne fx være, hvem sælger flest jænkebar, hvem får fat i flest telefonnumre. Et eller andet, der gør, at det er sjovere at være på vagt. I pausen kan man gå bag boden. Her vil man finde et loungeområde, der vil være sofaer, og her kan man spise noget mad og drikke en kold cola. Vi tror ikke, det bliver kedeligt. Det er altså første mølle. Det er dem, der først trykker på linket, udfylder formen og sender den afsted. Det er dem, vi tager. Det er dem, der er med til at lave den fedeste, mest oplevelsesrige bod på Roskilde Festival 2013.